Hvad skal jeg lave Spider-Man? Han er. Kom tæt på, Fabi. Den har bedt ham der med at være mongol. Var der en af jer, der ringede efter politiet? Det var mig. Ja. Kan jeg spørge, hvad der sker? Jamen, han opfører sig fandme mærkeligt, og han skaber lidt utryghed og sådan noget, har jeg fået at vide. Prøv lige at se ham. Ja, okay. Jeg prøver lige at stoppe ham. Jeg tager ham bag mig. Undskyld herre. Nej, du skal gå tæt på mig. Undskyld herre. Kan du lige slappe af? Kan du lige slappe af i 2 sekunder? Ja. Lad mig snakke med dig hurtigt 2 sekunder. Okay, vi snakker herfra så. Er du okay? Har du brug for hjælp med et eller andet? Kan du klippe det, James? Jeg er op til alt. Er du okay? Jeg tror da ikke rigtigt, at det sådan virker til at kunne sådan lidt ting. Er helt okay? Herre? Jeg er helt sundt op i Hvad hovedet. så? Hvorfor skulle du være noget galt med mig? Hvordan kommer der så mange panikknapper Hvorfor- herfra? Fordi vi har civiltræning. Hvorfor skal du være galt med mig? Hallo, hvorfor skal du være Bare galt? rolig. Jeg har meget larm. Hvorfor skal du være galt med mig? Jeg tager bare håndjern på det. Vi har civiltræning heroppe. Ja, der var også noget, der er kommet flere millioner Ja, vi er i gang med knapper civiltræning. heroppe. Vi er i gang med civiltræning. Ja, det ved jeg godt. Der var kommet 40 millioner panikknapper Ja, i det er festen heroppe. Vi mangler den her fase, så hvis har vi den sidste fase, så er vi færdige heroppe, så kan vi tilbage igen. Ja. 1059, vi har en psykisk mand i varetægtsfængsel indtil videre. Det går da meget godt, det der. Du har ikke gjort noget helt forkert. Jeg kan ikke anholde dig bare for at være sådan her. Men jeg synes, du burde lige at slappe af lidt. Om det er Nu simpelthen... virker mit klipting. Ja, men beder mig om at du skal skrive lige... nu. Jamen... 1059, kan jeg godt få en ambulance herned? Så bare lige få at tjekke på en person her. Han råber og skriger. Jeg kommer til at lægge det på YouTube. Det er jo ikke lige sidste, da han kan komme ud af bilen. Nu. Pas ned. Pas ned. Nej, hvad skal mode, boys? Ej, jeg kan det ikke. Hvad er det, jeg er vidne til? Jeg synes, du Oprigtigt, burde hvad jeg passe ned ved. lidt. Så skal vi snakke om, hvad der sker. Hvad nu, Bob? Hvad siger du til det? Hvad er jeg vidne til? Det ved jeg ikke. Jeg gør ikke noget forkert. Jamen, det ved jeg. Du har ikke gjort noget forkert, men du skaber bare lidt utryg. Du skaber lidt utryg. Simos, det stemmer det. Gå nu væk. Prøv at slå. Jeg gør ikke noget. Hallo, det stemmer det. Men Min far, vi kan aftale, hvis jeg lader dig være, voldtægtsmand. hvis jeg lader dig være, så kommer der nogle ambulancer og hjælper dig. Med at se, hvad der er galt med dig. Slip mig, slip mig. Og så kan vi snakke om det med lægerne, tænker jeg. Han er psykisk syg. Slip mig. Og så kan vi lige snakke om det, hvis du vil have det. Hjælp i larten, min far er voldtægtsmand. Men indtil videre, du står lige lidt med mig, så du lige skaber med udtryk. Indtil ambulancen kommer. Jeg har fået tår i øjnene. Hjælp i larten, min far For jeg er kunne terrorist. ikke nå på noget som helst klip. Hej, mit navn er Philip, jeg er terrorist. Skal jeg bare... Ja, vi er færdige, eller skal jeg bare videre? Jeg tror, det er fint, det her. Ja, det er okay, det er okay. Jeg kan ikke være. Fuck, du gør det godt, Philip.